blomsterne på den her. Ja. Det er fint. Den der. Sådan der. Skal de op og stå op ved huset? Er der også et brev? Og en postkasse. Jamen, den skal stå heroppe ved huset. Skal vi sætte den op ved huset? Nej. Jamen, så gør du det. Den skal stå der. Nej, her. Godt. Sæt den der. Jeg skal lige se på forestillingen. På kasseforestillingen. Hvor er kassen? Det ved jeg ikke, men du må kigge her. Der kan du se, der skal den være. Wow. Det. Ja, det er. Ja. Ja. Skal I få brev ud? Ja, men så må du tage brev.